Jeg hedder Kirja, og jeg har skrevet 2 bøger, som jeg vil fortælle dig om. Og de kan købes i 3P-butikken. Jeg skrev den første bog, efter at jeg i nogle år havde uddannet mig i og interesseret mig rigtig meget for de 3 principper. Jeg er blevet uddannet coach hos en amerikansk coach og forfatter, der hedder Mary Schiller. Og som så mange andre, så ændrede mit verdensbillede sig fuldstændig efter, at jeg stødte på de 3 principper. Og jeg tror, for at jeg selv ligesom kunne forstå det, så var jeg nødt til at skrive om det. Og det kom der en bog ud af, som hedder Hvad hvis du allerede er okay? Og titlen, den kom ligesom sådan nogle helt friske tanker tit gør. Den kom bare til mig en nat, hvor jeg vågnede, og den her sætning, hvad hvis du allerede er okay, den blev serveret for mig. Og jeg skyndte mig at skrive den ned, og det blev så til den her bog. Og bogen er en rigtig god begynderbog, hvis man er stødt på de 3 principper og er nysgerrig på det. I første tredjedel af bogen, der gennemgår jeg sådan på en sådan meget lavpraktisk måde, hvad de 3 principper er, og hvordan at det har ændret noget for mig, efter at jeg har stødt på dem. Og resten af bogen, det er sådan en god blanding af små, korte tekster om forskellige emner, og altid set ud fra sådan et hverdagsperspektiv. Så der er små eksperimenter, som du kan gøre undervejs, sådan så du selv mærker i dit eget sind og i din egen krop, hvad forståelsen af de 3 principper gør for dig i sådan nogle hverdagssituationer. Jeg opdagede nemlig, efter at jeg de første par år brugte al min tid på sådan at intellektuelt prøve at forstå principperne, at jeg forstod dem på sådan en tankeplan, men jeg havde virkelig svært ved at mærke dem nede i mig selv og i min krop og leve dem. Og så måtte jeg stoppe lidt med at kigge efter, hvordan alle mulige andre gjorde, og så mærke det på mig selv. Og det kom der en masse små tekster ud af, som blev til denne her bog på omkring 200 sider. Den er skrevet sådan et let sprog, så den kan læses af både det unge menneske, det midaldrende menneske og et menneske, der er erfarent og godt op i årene. Indimellem så har jeg puttet små tekster ind, som jeg kalder kærlighedsbobler. Og kærlighedsboblerne, det er små bobler af tekster, som er skrevet rigtig meget fra hjertet. Jeg opdagede ret hurtigt, at når tanker larmede i mig, så var det nemmere at få dem lidt på afstand, hvis jeg puttede navne på dem, sådan jeg kaldte dem damer. Det var damerne, der kom og dansede i mig, alle de her fantastiske, dejlige følelser, vi har. Så jeg fik besøg af fru angst og fru tristhed og fru glæde og ja, alle de her damer. Og det skriver jeg små tekster om. Og damerne, de giver intellektet lidt en pause, og i stedet så er de med til at åbne hjerterne. Så hvis du har lyst til at læse den her bog, så kan du købe den i 3P-butikken. Du kan også låne den på e-reolen. Jeg har indtalt den, så hvis du mere er til at lytte til en bog, så kan du også låne den som en lydbog. Så god fornøjelse.